Jeg vil nu vise, hvordan man laver et punktdiagram i Excel og aflæser dataen. Så jeg starter med at lave et punktdiagram, og så vil jeg finde tendenslinjen til de to til punkterne. Jeg kan også lige give mit diagram en titel og akserne nogle titler. Så hernede på x-aksen, der har vi den uafhængige variabel, som er antal år i uddannelse. Og på y-aksen har vi den afhængige variabel, som er årslønnen. Og som titel kan jeg give den for årsløn i forhold til år i uddannelse. Yes. Jeg vil nu finde linjens ligning og hvad det hedder og er i anden værdien. Og altså linjens ligning, den viser jo bare hvordan linjen er, og så er i anden værdien viser hvor tæt datapunkterne er i forhold til tendenslinjerne. Så hvis en af punkterne vil være meget langt væk fra tendenslinjen, så vil R i anden værdien være lavere. Og man kan se, at de to linjer er lidt forskellige i forhold til mænd og kvinder. Mændenes er væsentligt højere, og det kan jo skyldes mange ting. For eksempel det er i den private sektor, så derfor så vil arbejdstiden have en stor indflydelse på årslønnen, og mænd generelt arbejder længere tid end kvinder, så vil deres løn også være højere. Man kan også se at ved 10 og 12 år er lønnen cirka den samme. Det gælder både mænd og kvinder. Det kan igen forklares ved, at det er i den private sektor, og uddannelse måske ikke har så stor betydning, især imellem de 10 og 12 år. Diagrammet viser en meget tydelig sammenhæng mellem tid i uddannelse og årslønnen, og det er klart, at jo længere tid man har i uddannelse, jo mere attraktiv er erhverv man ligesom kan lave, og jo færre mennesker har muligheden for at gøre det man selv kan. Derfor så tjener man også mere i løn. Også derfor at hældningen er positiv. Den går opad jo længere tid man har været i uddannelse.